Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til Livets Vand. Jeg kan ikke huske så meget af det på helt alt. Jeg også havde et voldsomt tog, men det... Vi har fået analyser af vandet tilbage. Det er jo grund til, vi sidder. Til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Ja, så er det igen blevet tid til en lille podcast her fra Vandposten, som jeg kalder det. Jeg hedder Christian Madsen, og jeg er formand for Tamstrup Vandværk. Sidst I hørte fra Vandposten, der var jo arbejdsdag på vandværket, hvor vi fik lavet en masse gode ting, blandt andet malet vandværket. Det kan være, at der er nogen af jer i Tamstrup, som har lagt mærke til det. Det er i hvert fald blevet markant anderledes at se på. Der er så også sket det, at den tilsynsmand fra kommunen, som har været og ført tilsyn med vandværket i en 6-7-8 år, han desværre er blevet fyret fra kommunen, og derfor skal vi så have et nyt tilsyn, da der ikke har været tilfredse med de tilsyn, der har været før i tiden. Og det skal vi ned til i dag til tilsyn. Det kommer fra kommunen, afdelingschefen for vand og teknik, som hedder Kimi Johansen. Hun kommer og fører tilsyn med vores vandværk. Og så har vi jo så heldigvis lige haft en arbejdsdag, så det ser i hvert fald pænt ud dernede. Jeg er på vej over til Jan Bæk, bestyrelsesmedlem. Vi skal så lige ind til vores kasserer Niels bagefter, som jo er Jans nabo, og hente nøglen ned til vandværket, så vi kan få foretaget tilsyn. Så jeg er nu hjemme med hos Jan, som bor nede ved Gadekæde. Jeg ser, om han er hjemme. Hej Jan. Hej Christian. Hvad så, er du klar? Ja. Stort tilsyn. Ja, jamen jeg er faktisk klar. Godt. Hold kæft, hvor er det dejligt vejr. Helt vildt. Det tager sig smukt ud i dag, tror jeg, i vandmærket. Ja. Det er ikke dårligt. Ja, også med Simons nye flotte... Ja, ja. Kunst på. Ja, præcis. Ej, det er hyggeligt her, hva'? Ja, er du glad for at bo? Jo, jeg elsker. Nå, i moment, jeg er dit hus. Altså, nå, jo, ja. Det er en dejlig sådan lille hyggegård her. Ja, jeg elsker at gå og nusse lidt om tingene. Ja. Det er meget sødt. Det er så småt, der er mange her omkring, så er det sådan store gårde, så er det et lille småt byhus nærmest, det kunne så ligge i sådan en lille by, ikke? Jo. Ellers, det gør det jo også, men altså, står man ret inde i Skudgård eller sådan noget, det der i en gammel bydel, ikke? Jo. Ja, det er sådan lidt rustikt, ikke? Ja, meget. Det kan jeg godt lide. Fint med stokroser og det der, det er meget fint. Ja, lige præcis. Ja, det er jo min forældres gamle hus, jo. Det er jo mit, godt, det er jo mit barndom til, på mange områder. Nå, det er sgu rigtigt. Ja, det er da rigtigt. Ja, ja. Så. Jamen lad os... Ja. Finde, lad os finde Niels. Ja. Hvordan er du det? Ja, jeg er faktisk lidt... Var det godt? Ja, jo, det er jo. Altså,
Jeg synes, jeg er lidt, altså, lidt meget mørende. Jeg får lidt høfeber. Jeg synes ikke, jeg har... Det havde jeg som dreng. Jeg har aldrig... Jeg har ikke haft som voksen endnu. Nu er du kommet, jeg ved ikke hvorfor. Nej. Det er nok, fordi der er noget, i luften, ikke? Jo, det er det vel. I kan bruge godt nok tæt på hinanden, meget. Det er det virkelig. Ja, det... Nogle gange. Det er faktisk meget lækkert. Ja. Den ser man hjemme. Ja. Og lige er kommandobanket. Kommandobanket, vil jeg sige. Altså, til ved end det er mig. Nå. Hej, Niels. Så meget behøver I heller ikke at banke. Men Jan, han sagde, at han har en speciel, så du ved, det er ham. Tak. Kommando. Ja, godt høre, Jan. Nå, I skulle have en nøgle. Ja. Ja, vi må hellere få styr på det. Ja. Få styr på tilsynet, han har sagt. Vi må hellere få styr på vandværket. Ja, jeg kommer altså ikke med i dag, men det ved du jo. Ja. Det er en rund fødselsdag op ved Dorit i Skuldborg. Ja. Og Dorit og... Ja, Dorit og Ebbe hedder de. Så det er kun mig selv i dag, der lige skal med. Jeg skal lige se, om jeg kan få de nøgler ud her. Den vil ikke. Nå, skal jeg heller ikke med? Har du nogen oppe i sin søster, ikke? Hvor ved du det fra? Jamen, hun ikke har du ikke sagt det? Nej. Har du snakket med hende over hækken igen nu? Ja, det kan det godt være, det var... Det var sådan... Jeg mente bare, du havde sagt det. Ja. Nej, det har jeg ikke. Besøg sin søster. Hvorfor skulle jeg sige det til dig? Ja, det ved jeg da heller ikke. Nå. Men jeg tror faktisk, hun lyver lidt for mig, Helle, fordi... Jeg tror egentlig bare har tænkt, at den er lidt besværlig at komme med til den fest her, fordi Ebbe, han er senil. Han er blevet mere og mere dement det her de sidste par år. Og i starten der var det sådan noget med, at vi har jo udestuen deromme. Og der kunne han jo finde på at rejse, og så ballerede han lige ind i det der glas deromme. Altså det er jo bare sådan en glastænger. Han kunne ikke finde ud af at åbne døren mere. Lige pludselig så var sådan, jamen Ebbe, hvad laver du? Så stod han sådan og fumlede over ved døren der. Og det var sådan det første gang, hvor vi snakkede om, Helle og jeg, den er ikke helt god. Og så var der en fest, ja. Jeg kan ikke huske, hvad det har været til. Det er noget Rejskilde, tror jeg, vi var til det ude ved den. Hvor han blev meget grov og faktisk græmsede lidt på Helle og tog hende på brysterne og på ballerne og flere omgange til den der fest der, og råbte nogle upassende ting til hende om hendes kropsform og hvad han ville gøre ved hende. Og var meget grov, meget grov. Og siden den dag, der har heller ikke rigtig haft lyst til at tage med. Det forstår man til også. Og, ja. Og nu er han jo helt ustyrlig nogle gange. Vi ved ikke helt, hvad vi kommer op til nogle gange. Nogle gange har han tøj på, nogle gange har han ikke, simpelthen. Nå. Og han lugter, han går ikke i bad mere. Og hun ser også værre og værre ud, Dorit, for hun går jo og passer ham nu og sådan noget. Ikke? Og får ikke rigtig den hjælp af kommunen, som man egentlig skulle tro, at man havde... Man kunne få her i sådan et velfærds samfund her. Men, så jeg tror egentlig, Helle, hun har stukket mig en hvid løgn og egentlig bare bliver hjemme. Men, det er sjovt, at du ved, at hun er oppe ved sin søster. Det mente bare, det var noget, du havde sagt. Hun er da tit oppe ved sin søster. Nu skal jeg se, om jeg kan finde de nøgle her. Sådan. Ja, det er nok bedst, jeg giver dem til dig, Christian. Så de ikke bliver væk. Hvad, Jan? Hvad? Ja, du har smidt mange nøgler væk, jeg har givet dig. Det. Hvad med til min havetraktor? Den venter jeg stadigvæk på. Ja, den ved jeg stadigvæk godt, hvad jeg tror. Ja. Men den er sgu ikke... Jeg vil stadigvæk gerne have de nøgler. Ja, men du ved godt, den er ikke lige til at få fat i, der hvor den slammer, ligger. Slammer, du. Men jeg holder af dig alligevel, du. Ja, det siger du. Det siger jeg nok lidt for sjældent. Men jeg er sgu glad for dig, Jan, ikke også? Ja. Nu har jeg ikke haft nogen bror, jo, men...
min mor, hun fik jo en abort på et tidspunkt, hvor min mor, hun fik jo en abort på et tidspunkt, hvor jeg gik og glædede mig til den lillebror, der skulle komme. Jeg skulle altid gerne ville have en lillebror. Men han kom ikke. Men så var det godt, vi fik dig som nabo. Hva? Min slamper. Du glemmer dine nøgler der. Arh, kæft, Niels, du ser det. Du er blevet... Hvad? Du glemmer dine nøgler der, din slamper. Men skidt vær med det. Skidt vær med det, du. Men husk lige at få orden det med... Har du det der haveaffald, fik du fjernet det, for ellers så slår de hårdt ned på sådan noget. Nå, for arbejdsdagen? Ja, det har du været fjernet. Tilsynet, jeg tror, hun går hårdt til den hende. Hvad hedder hun? Kimi. Ja, Kimi der fra kommunen, ikke også? Det er ikke bare Tony mere nu. Nej, men det er jo derfor, at vi skal op og snakke med hende, ikke? Så vi lige kan sætte den på plads, ikke? Ja. Eller sådan lidt. Nej, vi skal ikke sætte hende på plads. Det kan man ikke. Vi skal bare vise hende vandværk, der er vel ikke... Altså, vi har lige været haft arbejdsdag, altså... Ja, nye tider, du. Ja. Det er nymalet og det hele. Ja. Det er da sikkert fint. Ja. Men vi ikke... Ja. Ja, jeg er fint. Har du også høj feber? Ja, jeg håber ikke, jeg får sådan noget. Jeg er jo et havemenneske, du. Jamen, jeg er nemlig høj feber. Du har høj feber? Ja, det har jeg faktisk. Nej, jeg håber ikke, det er sådan noget, der... Jeg ramte det af. Jeg kan jo klive uden og gå rundt ude i haven. Det håber jeg. Saxhus, men ikke. Det er noget, der kommer over mig. Jamen, det får man ikke lige pludselig. Det er ikke bare, du får gøbt. Nej. Sådan noget autoimmun skidt ras der. Puha. Jeg overlever ikke uden min have. Jeg tror ikke, det er jo, jeg skulle snart sige. Så er det så galt andet ramle omkring mig. Men min have, den håber jeg sgu ikke. Den kan jeg ikke undvære. Ej, hvordan det går så galt, Niels. Ja. Altså. Havetraktornøglen der, den skal du nok få fat i. Jeg ved, den ligger nede i den rest der. Jeg kan bare ikke komme ned til den. Nej. Men jeg skal nok... jeg har fået fat i sin tang inden for baghavs. Skidt med det. Jamen, jeg finder ud af det jo. Nej, men jeg har fået fat i sin tang inden for baghavs. Nej, du. Eller, jeg havde en ekstra nøgle. Jeg har ikke fået fat i skidt det. Skidt med den, det. Med det. Ved du hvad? Din slamper, du. Hold op. Det er sgu lige meget, du, Jens. Jeg skal nok komme forbi med den. Nej, du ved du hvad? Kom forbi alligevel, men ikke for den nøgle, du. Vel, jeg holder jo sgu af dig, du, din gavtyv. Ja, det siger du nu. Ja. Det siger du nu, jo. Ja. Det er jo aldrig for sent at få sagt sådan noget, vel? Nej. Nå, kan I komme godt deroppe? Yes. Og god fest. Lyt nu af til den fest der, for Dorit og Ebbe der. Spændende at se, hvad for en tilstand han er i nu. Og ja, det er skidelig meget. Hvis der er fest, så er der fest. Så er man i festtilstand. Ja. Ja, det er godt. Det er godt. Ja. Ja, men jeg vil lige komme i det pæne tøj, så. Ja, du ser sgu ikke for godt ud. Ah, din slamper, du, Jan. Ja, jeg er det godt nu. Ja, lige måde. Hej, Christian. Hej. Også til dig. Ja, tak. Ja. Det var mærkeligt. Hvad for det? Det var helt mærkeligt. Var det mærkeligt? Han har aldrig talt sådan til mig før. Altså, så venskabelig eller hvad? Ja. Eller sådan... Det var bare lidt mærkeligt. Jamen, han kan da vist godt lide det. Fik du nøglen? Ja. Fedt. Yes. Jeg vidste faktisk ikke, altså, at de var så gode venner, dig og Niels. Vi var så tæt der alligevel. Nej, men det bliver man jo. Men det er bare ikke lige fanget. Altså, men det er måske også den måde, I taler til hinanden nogle gange på. Altså, hvor man ikke lige fanger, at de er så gode venner. Nej, ja. Sådan noget kan man da også lidt komme til at tage for givet, eller sådan. Ej, kan du høre? Rødkælken. Der er sådan en dejlig rødkælte, der render rundt herude.
der flyver rundt herude. Jeg kan lige høre den. Den var der lige før. Det er sjovt med rødkælken, det er jo den fugl, der sad på Jesus' kors, da han døde. Så blødte han ned på den, og så blev den rød. Ja. Det er derfor, man kalder den rødkælk. Ja. Men det er bare den farve. Det er meget sjovt. Ja. Det er ikke den fugl, der løb. Det er ikke den fugl, der flyver rundt her. Jo, jo, jamen, det er jeg med på. Det var meget sjovt, Christian. Ja. Ja, nu ligger skildpadden igen. Ja. Og på bredden, jeg synes, ligger de der ikke nærmest hver dag? Altså, de ligger der konstant. Jo, de ligger sgu og rigtig mæsker sig i solen der. Jamen, har de altid gjort det? Nej, de svømmer også lidt rundt nogle gange og sådan noget, ikke? Jeg synes ikke, de ligger der. Men det er jo reptiler. Det er jo faktisk ikke padder. Hvad for det? Ja, det er jo reptiler. Reptiler, hvad vil du sige? Jamen, det er jo sådan nogle... Det er faktisk ældre arter end skildpadder. Ældre arter end skildpadder? Ja, eller en padder, mener jeg, ikke? Altså, fordi... Det hedder skildpadder, men det er jo egentlig i bund og grund reptiler, ikke? Okay. Ja. Altså, det er jo en form til... Det er jo krybdyr. Spiser de kød, eller hvad? De spiser jo stort set alt. Nå, okay. Ligesom mig. Jeg synes, det er langsomt, den var. Ah, det ved jeg nu ikke. Ja. Det var en joke. Ja, okay. Nej, men altså... Jamen, de trækker jo vejret igennem halsen. Nå. Er det det? Ja. Så er der sådan nogle lommer inde i halsen, som de kan egentlig gennem luften. Det er derfor, de kan trække vejret under vand, så at sige. Nå, så de nærmest... Altså, de kan jo nærmest... Altså, luft ind, og så holder vejret, og så... Ja. Ja. Godt. Sjovt. Det er klart. Ja, det er selvfølgelig ikke gælder, jo. Igen. Det er klart. Nej. Nå. Det er det første dyre også, som var i kredsløb rundt om månen. Det er ikke ret mange, der ved. Men det er det faktisk. Var det en skildpadde? Ja, to skildpadder. Nå. Der blev sendt rundt om månen i kredsløb. Gud, det var sjovt. Ja. Overlevede de? Det melder historien, hvis det ikke noget om. Nå, okay. Nå. Ja, men jeg elsker dyr. Jeg elsker det. Og skildpadderne her, det er bare... De, jeg må se, de ligger og mæsker sig der, ikke? De hygger sig. Det er så fredfyldt. De er ikke travlt i hvert fald. Nej, det er det, der er ved skildpadderne. Nu starter vi rødkælken før, ikke? Der måske her lidt for travlt, og så er der... Så er skildpaddeparet her, der bare hygger sig, bare ved at være sammen her, ikke? Man ser han der, han kommer ikke nogen steder i dag i hvert fald. Han hygger sig bare der. Sjovt, der er så mange guldfisk i gadekæden egentlig. Der var nogen, der har proppet dem i på den tidspunkt. Ja. Ja, det ved jeg da ikke, hvem der har puttet dem i. Nej, det er vel ikke sådan. Det hører vel ikke til den danske natur på en eller anden måde. Men det ved, du ved, Christian, nogle gange, så kan man godt få lyst til at gøre et eller andet, som man ikke må. Og så gør det alligevel noget godt. Som nu her, hvor vi står og kigger på de guldfisk her, ikke? Det gør jo også godt, at nogen har gjort den handling, selvom det var ulovligt. Måske. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, at nogle gange så... Jeg tror bare, jeg prøver at sige, at nogle gange så kan sådan en vedkommende, der har sådan en hemmelighed på samvittigheden, at man har gjort noget, man vidste var forkert, det kan jo godt have noget... Det kan jo godt bære noget positivt med sig alligevel, ikke? Jo. Altså... Ja, altså... Ja, det er nemlig, det er jeg glad for, at vi er enige omkring. Nå. Der er altså guldsmed derovre.
Hvad hedder det, vi skal til? Der er 5 minutter, til de kommer. Nå ja, ja. Du fik sgu ikke lige helt fjernet det sidste haveaffald deroppe fra arbejdsweekenden der. Arbejdsdagen. Tror du det? For fanden, Jan. Ja, jeg ved det godt. Men altså, jeg har traileren. Det var faktisk meningen, jeg skulle have kørt. Nu er vi bare gået herned, men det var faktisk meningen. Men det er bare en lille smule træls, altså. Ja. Ja, det er det sgu. Jeg havde sgu håbet på, at det var helt snorlige. Jamen, det står også. Det står så, som, jamen, skal du ikke, hvis der er haveopfald på grunden? Det er lige det lille hjørne der, Christian. Ellers, hvis du sagt det lidt før, så kunne vi have nået det. Ja. Ja. Så kunne vi lige have gjort det. Ja. Ja, det er noget pis. Jamen, altså. Altså, lidt irriterende. Hvis du godt er skildpadde, de kan leve overalt. Undtaget på Antarktis. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Næsten samme med mennesket. Altså, jeg mener bare, vi overlever nok jo. Altså. Kæft, det er fandme lækkert vejr. Lytter til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Det er fint, tror jeg. Ja, men det er simpelthen den bil der. Vi har jo suset rundt i 100 år for at finde jer. Hej. Hej, Jan. Hej, Kimi. Ja. Hej, Christian. Hej, Christian. Rigtig godt at møde dig. Ja, ja lige meget. Lige meget. Nå, og det er så Claus. Ja, Christian. Hej. Ja. Hej, Jan. Claus. Claus er lidt en forsigtig bilist, så vi tog lidt tid. Nå, ja, ja. Men så er vi her. Og, yes. Ja. Hvad mangler du, Claus? Ja, det må du heller få med. Så. Er du med, Claus? Det er godt. Ej, vi har fået nye biler jo. Ja. Det er jo... Ja, det er ikke med min gode vilje, faktisk. For at sige, vel Claus, du kan godt lide bilen. Jo, jo. Men du er heller ikke til det hurtige. Nej, det er... Så. Nej, men de synes jo, vi skulle have elbiler og hybridbiler hele kommunen nu, så... Nej, ved du hvad. Nå. Hvad kører du selv i, Christian? Jeg kører faktisk i elbil. Jeg kører Tesla. Gør du det? Ja. Det... Gider du godt det? Ja, jeg synes sgu... Jeg synes, det er meget... Altså, hvorfor gør du det? Jamen, det er bare miljømæssigt og sådan noget. Synes jeg, det synes jeg, der spiller meget godt. Nå, ej, det forstår jeg godt ikke. Altså, det er jo også det, man skal jo gå overhale, ikke? Og specielt ud på de her små veje. Det er vigtigt lige, så man ikke kommer til at ligge og hænge. Ja, jamen, det er da rigtigt. Jeg synes, du er godt fuld i sådan en ja, nå, men det er der nok. Jeg har ikke prøvet at køre ind. Har du prøvet det, Claus, egentlig? Nej. Nå. Ja, Kimi, tak for, at du kom ud med så kort varsel. Vi må have styr på det. Jeg kunne forstå, at det ikke... Jamen, det er jo noget frygteligt noget. Det er jo skide uheldigt med Tony, for at sige det sådan der. Ja, altså... Han ikke har kunne følge det her til dørs. Men altså, jeg må sige, jeg er jo ikke super overrasket. Vi var ikke overrasket, vel? Nej. Men det var da nok værre, end vi havde frygtet. Det var dig, der fyrede Tony, eller hvad? Ja, fyrede. Du kan sige det. Det stod ligesom skrevet på væggen, ikke? Når man... Lav en stikprøvekontrol.
Tonys arbejde, og så viser det sig, at han overhovedet ikke anmærket noget de sidste... Ja, 7-8 år blev det til. Ja, okay. Faktisk. Jeg har ikke hørt noget fra ham siden. Nej, vi er enige her. Han er som sunket i jorden, faktisk. Ikke? Man ved jo heller ikke, hvad der bliver sådan en mand, jo, faktisk. Kender I historien om Tony? Har jeg fortalt den? Ja, jeg har hørt nogle Tony gange. Tilbage fra, ikke lige helt tilbage fra dengang, men... Ja. Okay. Ja, det var en frygtelig historie. Jo. Så kan man jo kun gisne om, hvad der kan ske herfra. Men altså, det kan vi jo ikke tage ansvar for. Vi skal jo tage ansvar for... Ja, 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 det er klart, yes. Jamen, det er jo så Tamstrup Vandværk. Jeg ved ikke, om du har været herude for... Nej, men jeg synes, det er skide hyggeligt, det må jeg sige. Ja. Og skide flot med den maling der, det må jeg sige. Er det jer, der har været i gang, drenge? Ja, det er faktisk vores lokale kunstner, som også er i bestyrelsen, Simon Løjberg. Simon Løjberg, jamen, jeg synes, jeg kender hans navn fra. Kender du ikke hans navn? Jo. Hvor vi kender hans navn fra, ikke? Snart ikke huske det. Yeah. Har vi givet ham penge engang i kultur- og frihedsforvaltning måske? Jo. Har han fået noget derfra? Ja. Ja, men vi er meget glade for det i hvert fald. Det peppede lidt op, kan man sige. Ja, det må man sige. Det er virkelig flot. Ja. Han er portrætmaler. Er han portrætmaler? Ja, han maler sådan udlandsdanskere og sådan. Nå? Faktisk ret kendt. Jamen, dem har jeg ikke set. I Tavstrup. Det tror jeg ikke, jeg har set, men jeg synes, det er skide flot i hvert fald. Ja, jamen, jeg synes også, det giver noget liv. Det gør det virkelig. Yes. Ja, men altså... Ja. Skal vi kigge lidt nærmere på det? Jamen, lad os få gang i tilsynet. Jeg ved ikke... Lad mig se. Det er jo til gengæld ikke skide godt, det her, drenge, vel? Altså, hvad er det, der står her? Det er en haveaffald, eller hvad? Ja, det var faktisk lige på vej til lostpladsen, det der. Ja, altså, vi har... Det er fra en arbejdsdag, vi havde på grund, så vi samlede noget til. Vi lige har fået... Og så er der noget gammelt tagpap. Ja. Det går jo heller ikke. Nej. Vel, drenge. Nej, det kan I godt se. Ja, vi var faktisk på vej ned for at hente traileren til at få det kørt afsted i dag. Så det skal afsted i dag? Ja. Det var faktisk det, der var planen, ja. Det er jo også rigtig, rigtig godt. Altså, jeg har selv været i haven i weekenden. Ja. Okay, ja. Faktisk. Ja. Og jeg kender godt det der med, så overgår man ikke lige, vel? Nej, det er skide irriterende, når man først har gået en hel dag, ikke? Jamen, det er også bare, det håber sig bare op, ikke? Jamen, altså, fordi det starter stille og roligt, og så finder man ud af, hvor meget der egentlig er. Og det fylder rigtig meget, ikke? Og så står det et par dage, og så bliver det jo mindre, fordi at vandet forsvinder og så videre, ikke? Men ikke desto mindre, så skal det jo væk. Ja. Og det kommer nemlig også i dag, ja. Det kører vi væk i dag, ikke? Ja. Så I henter en trailer? Ja, vi kører væk i dag. Senere i dag? Ja. Yes. Okay. Ja, er det sådan noget fra Silvan, I henter den? Nej, det er fra Bauhaus. Jeg har sådan en stilling dernede, en deltidsstilling dernede, så der kan jeg få lidt rabat. Okay, det er også, hvis det er, du har brug for det, Kimi, så kan jeg godt komme til hjælp med... Jeg kan altid Silvan, det må jeg sige. Silvan, det ligger så dejligt tæt på. Okay, ja. Men det er ikke Claus. Mm. Hvad gør du i? Silvan. Ja, primært Silvan også. Yes. Men altså, ikke desto mindre, drenge. Jeg kan godt høre alle de gode intentioner, men det bliver en anmærkning på det haveaffald. Mm. Ikke også? Men hvis vi nu kører det væk der i dag... Men Jan, det er Jan, du hedder, ikke også? Ja. Det er jo nu er nu, ikke også? Carpe diem. Mm. Vi bliver nødt til at tage et tjek på den nuværende situation. Vi kan ikke rigtig... Vi kan ikke rigtig bruge det andet til noget. Hvor? Så det bliver en anmærkning på det. Har du det, Claus? Yes. Godt. Ja. Og ligeledes på alt sådan noget gammel restaffald. Ja, tagpap. Asfalt. Stumper. Det går jo ikke. Nej, jamen det kommer væk. Christian, det må du også kunne sige. Jamen det bliver væk, selvfølgelig. Ja. Det er... Altså, Tony, han plejede altså... Han plejede godt at kunne lige at... Nej, Jan, du kører det bare væk i dag. Der er ikke så meget plet med det. Og Tony, jeg tror også, vi skal Tony, så, ja. Det kan få vi gjort. Det kan vi godt selv høre, ikke? Yes, det får vi gjort. Okay. Godt. Så var det første. Det var det første punkt. Så har vi noget med. Vi skal have noget... kigge lidt på jeres
afmærkning af grunden. Skal vi lige prøve at gå over og kigge på det? Ja. Afmærkning af grunden? Overhovedet, drenger. Ja, der er, der er sådan en naturlig afmærkning her. Hvor det går fra man kan se her, der er helt naturligt skel her mellem jord og så græs herovre. Men jeg kan ikke se noget, noget skel, så, jo, faktisk. Der er skel lige her. Lige her. Claus, kan du prøve måske lige at prøve at gå ind og se, om du kan få øje på noget skel derinde? Om der er sat noget afmærkning op? Nej, men det tror jeg ikke, Claus behøver. Altså, vi har ikke... Altså, afmærkning, hvad tænker du? Altså, jamen, det er meget vigtigt, at der er en klar afmærkning af grunden. Altså, som hegn, eller hvad? Ja, det kunne være et hegn. Det kunne være hvad som helst. Det kunne være et hegn, det kunne være dige. Okay. Ikke, Claus, så det er ikke rigtigt, at det kan være næsten hvad som helst. Jo. Det kan være... Altså, jeg synes, det kunne være flot med et bøgehegn. Bøgehegn? Kunne det ikke det? Umiddelbart. Ja. Hvad siger du? Ja. En hæk. Ja, en hæk, en form for hæk. Det kan være grøn hæk, det kan også være et stakit. Okay. Ja, vi gik bare lidt ud i... Eller et trådhegn. Ja. Det... Altså, der er jo nogle steder, hvor de går så vidt, som at det er strømførende. Men det vil jo ikke... Altså, i forhold til beliggenhed, og så vil jeg ikke sige, at det er det står falder på. Nej, okay. Men altså, vi har gået lidt ud fra med et udtryk, der var sådan lidt mere skovbund, og så over i mark. Det kan jeg godt se. Det er meget rustikt, men det kan ikke bruges. Så det er også en anmærkning på det. Har du det, Claus? Jeg skal lige med, altså en anmærkning på, altså vi skal have... Altså... I skal have et hegn op, drenge. Yes. Få et hegn op. Ikke også? Yes. Okay. Jamen, okay. Hvad siger du, Claus? Skal vi herover? Lad os prøve at kigge på det. Der hænger grene ind over bygningen. Ja, det er ikke rigtig klart, så det er også imod reglementet. Så kort sagt, så skal de kappes de fire kæmpestore grene der. Der er altså ikke nogen vej udenom. Nej, yes. Jamen, det var jo forgjort, Jan. Er det modtaget? Ja, ja. Og det har du også anmærket? Jo. Godt. Jo. Jamen, jeg havde selv sådan en kæmpe gren ude i mit kolonihavehus, som... jamen, den endte sgu med selv at falde ned, faktisk. Nå. Jamen, det var jo mere held end forstand, der ikke kom ned til. Min nieces datter, hun lå og sov i en barnevogn. Nå, for søren. Ude i haven, der det okay. skete. Okay. Ja. Ja, det var ret voldsomt, faktisk. Ja. Ja. Der kan jo hurtigt ske noget. Ja, det må man sige. Er det dit eget kolonihavehus? Ja. Jamen, jeg har boet i kolonihavehus i 7-8 år efterhånden. Det er jo faktisk et helårshus. De fleste tror, at man kun bor der om sommeren, ikke? Men det her, det er altså et helårshus. Ja. Ja, der er også... Altså en kolonihaveforening, eller? Ja, det er faktisk en haveforening, kalder man det. Okay. Fordi det er der er hele års status nu. Så. Men det har også taget lang tid for kommunen. Hvor er det alene? Hvad? Altså, jeg har... Og mere sådan, altså, hvor stort er sådan et hus? Nej, men det er jo sådan 60 kvadratmeter. Ja, okay. Ja. Og så er der jo sådan en lille have til. Det er faktisk en dejlig lille have. Der, og så er det jo nu sydvendt, faktisk. Mm. Så, så er det aftensolen. Men, ja, det er ikke. Ja. Masser af aftensolen. Nå, men lad os kigge på bygningen, drenge. Ja, okay. Godt. Ja, altså det ser jo skide flot ud med alt det maling, men jeg kan jo se, der er revner i, i murværket der. Claus, skal du prøve lige at... Er det ikke rigtigt, det er jo... Ja. Ja, den er dyb, den der. Claus, har jeg ret i, at det giver en, en af de lidt mere alvorlige anmærkninger på den? Fordi det synes jeg... Undskyld, hvad er problemet? Nej, men hele træværket skal skiftes. Det er vi enige om, ikke også? Hele træværket? Ja, det er jo pilrundt. Ej, det...
Christian, det kan du se. Altså, du kan se det pillerøjen. Prøv at se. Claus, prøv lige at pille i det, så kan du se. Jamen, Claus, ja, ja, men du kan... Ja, ja, ja. Men du behøver... Ja. Rammerne rønt. Men du behøver ikke at... Nej, men det er jo også bare lige for at... Men prøv, jamen jeg kan da godt gå hen og rive en masse træ af alt muligt træ, men det er jo ikke pillerådent. Jo. Christian, det er det. Det burde du se. Det jamen, jeg har set, Claus. Jeg er med. Ja. Tak. Se her. Ja, yes, jeg har. Christian, det er sådan. Okay. Der kan faktisk godt være noget om det der, Christian. Der kan godt være gået asbest i det der. Nå, Claus, skulle vi lige tage en hurtig opsummering her halvvejs inde i tilsynet? Ja. Det bliver en anmærkning på haveaffaldet, der skulle væk. Ikke også? Ja. Og så er der en anmærkning på et hegn, der skal op. Og det må gerne være bø, det kan du godt skrive. Ja. Gerne bø, for det er pænt. Ja. Så er der en anmærkning på 4 store grene, der hænger. Ja, var det 5? Gud, du har ret, Claus. Der har du øjnene med dig, den havde jeg ikke set. 5 store grene. Ja. Og så er der også en anmærkning på hele træværket nede ved taget, der skal udskiftes. Det skal udskiftes. Ja, det hele. Har du det? Pillerønt. Simpelthen. Ja. Godt. Og så... Jeg synes, der er lidt revner i murværket. Ja. Det er rigtig, Claus. Godt. Godt, du lige fik den med. Okay. Så er revnerne i murværket. Ja. Godt. Så langt, så godt, drenge. Så hvis vi lige går igennem dem her oppe, de her punkter, som jeg har med i skemaet, det vil altså så sige, at er bygningen indhegnet? Nej, det er den ikke. Er indhegningen aflåst? Det kan jo så af god grund ikke være, fordi den ikke eksisterer. Så har vi, er bygningen aflåst egentlig, Christian? Ja, der er lås på. Ja, selvfølgelig. Yes. Der er lås på? Ja. Det kigger vi lige på, så. Så... Er der alarm sikret mod hærværk og terror? Det tror jeg ikke, der er. Og så luftindtag og ventilation. Er luftindtaget og ventilationen beskyttet? Nej. Hvad siger du, Claus? Den er helt fri deromme. Den er helt fri deromme, så det er den ikke. Vandværket er inddelt med hygiejnezoner. Hvad siger du til det? Er vandværket inddelt med hygiejnezoner? Hygiejnes? Nej, ikke. Altså, med blå futter. Der er ikke nogen altså hygiejnezoner som sådan. Ja. Nå. Ved I hvad? Det bliver et nej til den. Negativ på den. Lad os komme ind. Yes. Ja, jeg har en øjne her. Yes. Nå, ja, det er spændende. Ja. Sig det flot for der. Oh. Maleri der. Ja, det er meget pænt. Der er lidt mange myg her. Yes. Pas på hovedet, ja. Hold da op. Altså, det må jeg sgu nok sige. Au, det var lige knæet. Jamen, jeg har faktisk en knæskade, som er lidt delt. Jeg kan virkelig mærke, at det er sådan nogle trapper her. Nå ja, den er lidt stejl, ikke? Sådan en gammel menisk. Menisken. Nå, for sådan. Ja. Skade. Yes. Så er det. Okay. Nå. Det er jo så. Vi kan lige... Ja, altså, det var her, vi lavede forringen. Forringen? Ja. Jamen, vi har faktisk snakket i telefon om foring der, Jan. Men det er rigtig nok, det er jo her. Jan, hvis du lige kan holde den på pause lige et øjeblik, for jeg vil lige gerne kunne rigtig godt tænke mig lige at gennemgå dem her. Ja. De her punkter, Claus. Hvis du er lige med mig her, Claus. Ja. Er du med mig her? Yes. Godt. Så har vi nemlig nogle spørgsmål her, vi lige skal have svar på. Hjælpemaskiner. Har vi hjælpemaskiner her? For eksempel en kompressor? Jo, det her ordentligt, den hjælper det er med trykket. Det er en kompressor. Så der er en kompressor i hvert fald. Eller? Jamen,
Det må du undskylde, men det tror jeg faktisk ikke er tilstrækkeligt. Har I en vandmåler til råvandet? Ja, har vi ikke det? Ja, er det... Det er den her, herovre. Er det den her? Nej, råvandet er det herovre. Ja, råvandet kommer ind herovre. Ja. Altså, skal der... Jamen, det ved jeg ikke. Skal der vandmåler på her, eller? Ja, Claus, nu må du hjælpe mig her, fordi nu bliver jeg forvirret. Så sidder den måler lige her. Det har... Det her. Hvordan der? Ja. Så det har I ikke. Den sidder jo bare herovre. Det er ikke den samme. Der skal være vandmåler på skyllevandet også. Nå. Det er der ikke. Så er du med der, Claus? Det er der ikke. Nej, godt. Så er der vandmåler afgang. Nej, men det... Altså, som jeg har forstået det, så... Altså, snakker jeg også med Tony om, så var det vigtigste, at der var vandmåler på... Altså, på rent vand, som vi... Så den sidder jo der, ikke? Ja, det har altid men der er ikke på afgang, er der jo ikke... Altså, har vi ikke noget på, nej? Nej. Så var det altså også i Eriks tid, den tidligere formand, at man kunne... Altså, ja. Det sagde han i hvert fald, at det var vildt, at vi fordøjte. Men altså nu... Det var altid vandfald. Jeg tror, det bliver negativt på den, så også afgang på den. Ikke? Og så er der noget, der hedder RSO. SRO-anlæg. Det er også et nej, så vidt jeg kan se. Og affugtningsanlæg, det bliver også et nej. Og så andre instrumenter, for eksempel til online-måler i... Registrerer jo ikke noget online. Nej, vi har ikke online. Nej, det har vi. Godt, det mener heller ikke. Så er du med på det? Men det mener heller ikke er lovpligtigt, at det skal være online. Nej, men vi skal bare registrere. Nå, okay. Ja. Yes. Vi skal registrere, at der ikke er nogen. Så det bliver nej. Og så også nej til den online. Har du det, Claus? Det er godt, Claus. Det er jo godt, du kan høre ud af det, Claus. Ja, men så skal vi jo have gennemgået beredskabsplanen. Ja. Beredskabsplanen. Hej, Sonny. Det skal jeg lige... Beredskabsplanen. Var det dig, der havde den? Ja, den skal jo ligge. Den er her. Det er også støvet hernede, synes jeg. Ja, nå, der er ikke lige for støvs ud her. Men den er her. Den er ikke så... Den er ikke lige så opdateret. Men den er så fra den 10.10.2009. Ja. Vil det sige, at Tony ikke har lavet, I ikke har fået lavet nogen, som Tony har godkendt siden 2009? Ja, det er Tony har ikke fået den lavet. Det er jo ikke Tony, der skal lave. Nej, han skal jo bare... Nej, men vi fik den, eller vi har ikke fået den lavet sammen med Tony, fordi vi skulle have... Tony har taget hjælp med den... Nej, men Tony sagde, at vi skulle arbejde sammen om at få den lavet. Og så tog den ene... Det er jeres opgave. Ja. Men så døde jeg, ikke? Og... Jeg tror... Nej, den er ikke god, drenge. Den er ikke god, drenge. Lad os komme videre. Har du anmærket det? Ja. Claus, det er godt. Puh, jeg kan også mærke det i læsken, du er hernede. Så... jeg har noget støvallergi. Jeg er faktisk en ny beredskabsplan, der er i gang med at blive lavet. Eller opdateret. Må jeg prøve at høre til en driftsmanual? Driftsmanualen, har du den? Ja, når det er dig. Driftsmanualen, den ligger på min... den ligger derhjemme. Og den det er godt, Claus. Claus går lige opmærksom på, at den skal faktisk... Den skal nok ligge hernede. Og den var faktisk på vej hernede. Men det er jo igen, det er ligesom med haveaffaldet, ikke? Nu, jo, det er nu, lige præcis. Og det er nu. Jeg havde tænkt mig at tage med hernede, samtidig med at komme ned med den. Det er rigtigt. Den skal ligge der. Ja, så kommer den i vis, og andre skal bruge den. Det er vigtigt, at den er forfinden her ja. På stedet, ikke? Jo.
Så det bliver det gør den ligger et eller andet sted. Men det er nu lidt mere, jeg står og snakker om her intern ting, men ja. Den opdateret driftsmonitoring? Ja. Ej, jeg må sige, det er skideuheldigt, det her drenge. Ikke? Det kan I godt se, ikke? Jo. Men altså, det er op... jeg har haft mest fokus på, jeg synes, lige at forlade det. Jeg kan skide godt lide jer. Det er slet ikke det. På det personlige plan, tænker jeg, yes, det kører. Jeg har altså også bare haft ufattelig meget fokus på at få lavet den foring. Så derfor har jeg lige fået lavet det sidste stykke på beredskabsplanen og driftsmanualen der. Helt færdigt. Fordi at jeg har lavet den foring, som sagt. Ja. Så, er det noget, vi har nogen holdning til? Det skal være autoriseret. Ja. Nå, drenge. Det sidste, vi lige skal ind omkring, det er jeres terrorsikringsplan. Hvad har I gjort jer tanker om terrorsikring? Er terror? Nej, ja. Altså, vi har i hvert fald snakket om, at vi er 26 husstande. Altså, vi tænker, det er måske ikke... Altså, lige terrorsikring, vi skal bruge flest kræfter på. Altså, det må jeg indrømme. Det har vi ligesom snakket om. Ja, det har vi snakket om, ja. Ja, okay, men... Det er da rigtigt, hvad skulle der ske herude på Bølandet, men altså, uanset hvad, så står det i loven. Så der er ikke nogen vej udenom. Vi skal have godkendt en terrorsikringsplan. Så, så det skal I også have styr på. Claus, har du skrevet det? Det kommer, men det er da rigtigt, det tænker jeg da også. Altså, hvad skulle der ske? Ikke også? Men altså, uanset hvad. Okay. Så, yes. Skal vi til? Ja, jeg tror, det er ved at være det. Ja, altså lige inden, så har jeg lidt en bøn om lige at få godkendt den her foring her. Fordi det er lidt svindestykke for mig. Jeg har været i gang i rigtig lang tid på at få den lavet, og har tjekket flere YouTube-videoer på den, og har haft en konsulent på ude for en brugerplatform med Jimmy Nielsen. Og han satte mig rigtig dybt ind i, hvordan man gjorde, og det vil sige, den er herovre. Hvis vi kommer med og kigge, hvis vi ikke er det. Jan, som jeg også har snakket med Christian om, det kommer ikke til at ske. Den bliver ikke godkendt, fordi at den skal laves af et autoriseret firma. Så det er skønne spild, det kræfter mig at sige, Jan, men det er godt forsøgt. Skal vi komme videre? Ja. Yes. Rigtig mange tak for i dag. Tak for det. Ja. Hange. Der er gode takter, men ikke helt godt nok, må man sige. Yes, jamen tak. No. Hej. Skal vi... Jeg tror faktisk, vi skal have tegnet op, Marianne. Travlt. Jeg tror, vi kan klare det. Ja. Jamen, Jan, du kiggede ikke engang på det. Nej, men jeg har jo sagt det til dig. Altså, det sagde hun jo også i telefonen. Men jeg havde regnet med bare en lille smule medmenneskelighed for kunden. Det er jo noget med medmenneskelighed at gøre. Det er jo bare noget at gøre med, at vi ikke har gjort det, som man skal. Det er jo bare regelret, halløj. Ja, det der... Jo, men vi har... Det er bare en ny situation med Kimi, for hun går bare efter reglerne, og Tony er der ligesom ikke mere, så nu må vi ligesom... Men det var bare det, jeg sagde fra start af. Hvor kæft, hvor var det bare et helt andet menneske. Jeg er også lidt træt af mig selv, for det var det, jeg sagde fra start af. Lad os nu bare gøre det fuldstændig regelret, altså. Jeg var lidt... blev fuldstændig... invaderet i hovedet af... og fejl uden... hun sagde, at der var fejl over det hele. Altså, hun så kun bullerne i øst. Hun så kun bullerne i øst. Vi må bare gøre det bedre. Jeg skal på arbejde. Ja, det skal jeg så også bedre. Ja. Slukker du? Ja. Har lyttet til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, omhandlende vandværket i landsbyen Tamstrup.
En podcast, der skulle have fungeret som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter og beskrevet bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Choose soon.